Altså nu har jeg jo lige fået en ny pony, så at hesten stadig føler sig tryg ved det, og man ikke kommer ud og hurtigt og altså bliver presset. Og forældrene bliver ikke stresset, hvis de nu skal arbejde, så de skal tage nogle ekstra vagter, så de kan få fri. Men at man ligesom har så god tid, og det kan snilt rende op i 2 timer og flytte dem, så kan man jo gøre det, fordi man har ikke noget bestemt grænse, man skal sætte det inde, filme det og sådan noget. Og Cyberride har gjort sådan, at de har givet en dato, det skal være afleveret inden. Og så har det jo været så let, og man har haft en masse tid til at øve sig. Der kommer en mega fin besked, hvor der står alt, hvad jeg har reddet, altså sådan min kritik. Der står og pointene og hvad man kan gøre bedre og sådan noget. Og det er så let at finde, og man kan også sagtens printe ud, og det har vi gjort og givet til mine undervisere, så de kunne hjælpe mig med det, der stod, jeg skulle blive bedre til. Der stod bestemt, at vi skulle øve overgangen, fordi at hun blev lidt frisk, og det har vi så gjort, og det har virkelig hjulpet.